Jeg hedder Pia Christoffersen, og jeg er redaktør på Polyteknisk Forlag. Jeg har været redaktør og har været redaktør på denne Wild Dreams. For et år siden stod jeg her på denne scene og lovede, at Wild and Not So Wild Dreams kom til foråret. Det nåede vi desværre ikke. Men hvad gør nogle få måneder i forhold til, at den har været i gang siden 1998? Jeg er meget stolt over, at Polyteknisk Forlag endelig kan afholde denne bogreception for Holger Bech-Nielsen og Henrik Bohr om deres vilde teorier i fysikkens verden. Vi er ude i store tanker og drømme om, hvordan verden, der omgiver os, hvor grænserne for, hvad vi kan vide og forstå om universet og de naturlove, den bygger på. Der skal vilde idéer til for at ændre verden. Hvem ved? Om 50 år kan det være, at Henrik og Holgers teorier faktisk holder vand. Om lidt vil Holger og Henrik fortælle om, hvorfor de har skrevet bogen. De vil også give os et lille indblik i, hvad deres vilde og ikke så vilde idéer og drømme er. Hvis der er spørgsmål fra salen, er jeg sikker på, at Holger og Henrik gerne svarer. Her fra klokken 3 af vil det være muligt at købe bogen ind i boghandlen og få den signeret. Og imens så er I velkommen til at nyde kaffe og kage. Lad lavkagen ned i bunden og kage og kaffe fra automaten. Jeg vil starte med at byde Henrik velkommen til sit oplæg. Så skal man bukke her, ikke? Ja. Nej, det starter. Ja. Altså, Holger er den mest berømte, derfor valgte de også at have ham som hovedforfatter. Nej, skal jeg sætte et billede af dig på? Nej. Det var, da du var ung. Prøv med et af dine egne. Ja, men det var, da Holger var ung. Og... Ja. Så er der noget af mig selv. Nej, jeg kan ikke fordrage, at fordi så ser jeg selv, hvor dum jeg er, altså når jeg ser mig selv. Eller grim, ikke? Ja, dum og grim, ja. Altså skal jeg måske tage det væk. Men altså, Holger vil tale om noget, der er ret vildt. Og det er jo det der strenge, hvor man kan hænge galakser op i dem. Men selvom strengen er spændt til det yderste, kan man sige. Her er bogen, og jeg vil så køre nogle... nogle transparenter, men så har jeg nogle film også. Så jeg tror, du er enig med mig, Holger. Altså det der dreams, det hører til i Shakespeare, altså for eksempel The Storm. Nå, skal jeg tale på engelsk eller på dansk? Men der var nogle englænder, som krævede. Okay. Så er det alligevel så dårligt. Men altså, Shakespeare har The Tempest. Og i Tempest siger han, we are such stuff as dreams are made of. And our little life is surrounded by a big sleep. Og det er ret dybt, men det er jo nok rigtigt. Måske det omvendt er mere rigtigt, at dreams are such stuff that we are contained in. Altså, så lidt den omvendte. Okay. Men i hvert fald, så jeg vil sige, at
But why dreams here? Altså, dreams is in Shakespeare, som jeg sagde, og dreams er i Tolkien eller sådan noget. Men altså, hvorfor her i fysik? Og det er jo nok fordi, det sælger bedre, fordi, vi er styret af markedet, altså beklager. Altså, men det vi tænker på er idéer, det er sjældent at få en idé i en drøm. Så derfor, det er i det her tilfælde lidt synonymt med en idé, synes du ikke? Jo, det er jo idéer, der skal være i, ikke sandt? Ja. Men så, men okay, nu står der det. Og det næste er vilde drømme. Altså det er nok altså så vilde idéer. Men det går ikke an. Altså vi præsenterer 30-40 idéer, synes jeg nok, hvis man går det hele igennem. Og mad er der ordinært. Det er jo gamle teorier helt tilbage fra Methuselah. Så altså, derfor kan man ikke tillade sig at sige wild. Derfor var vi nødt til at indføre wild and not so wild dreams. Og det siger Feynman også i hans bog. Easy and not so easy pieces, i en anden bog. Og det må man simpelthen, og det var det, som Pia sagde, ej, du må ikke forlade det der med vilde drømme, men så kiggede du på den der Feynman, og så, det er i orden. Wild and not so wild. Og det er fordi, vi bliver savsøgt. Fordi ikke er Newton, for han ligger i sin grav, men han roterer måske, fordi hvis vi siger wild dreams om Newton, så får vi altså lynhurtigt. Ja, han havde ikke efterkommer, men han havde nogle nevøer, tror jeg, ikke? Og jeg har et æble forresten fra hans træ. Man kan i dag få det æble, lige så vel som jeg har Einsteins pibe. Den skal jeg vise jer bagefter. Men det var Einsteins og Bohrs piber, men det var en interessant ting i Brasilien. Okay, nu starter vi. Så altså, vilde drømme. Jeg nævner nogle vilde drømme. Men det der er, det som vi siger her, Holger, og der tror jeg, du er enig med mig, der kommer nogle af de vilde drømme, der er nye idéer. Simpelthen nye idéer. De var simpelthen måske blevet forkastet af en referee. En referee havde sparket det ud, så vi fik det ikke i Nature eller sådan noget. Men altså, vi har bragt det i bogen, så. Og det er jo godt nok. Og derfor altså på engelsk. Og så er det sådan, så idéerne er præsenteret. Først klassiske. Not wild. Og så not so wild, og little bit wild, og så totally wild dreams, det tredje kapitel. Og det er altså hylende vanvittigt, med trolde og kællinger, der kommer op og råber og skriger. Men og det er nødvendigt, altså, men det er nødvendigt at sige det, fordi vi vil gerne have det, at der er nævnt nogle nye ting. Så hvis en af jer lige shoplifter, så skal I bare sige, we read this crazy book. Jeg ved ikke om, altså, men i hvert fald har vi forskellige ting. En ting er, bare for at nævne, en person før jeg starter her, Holger fik en idé, og vi snakkede om det, da vi var begyndt at skrive det på den bog i 90'erne, altså sådan er det ikke i 90'erne, ja, men altså i den bog, skrev vi, at hvordan man kan tjekke, altså dengang tænkte man meget på, at universet udvider sig, ja, og så på et eller andet tidspunkt, så trækker det sig sammen og bliver til et nyt sort hul. Og så et hvidt hul, Big Bang, altså, og så udvider det sig igen. Og det er det, man som regel tænkte på, ikke sådan det hedder oscillerende univers. Og det har jeg forskellige modeller. Jeg har en model, og det vil jeg have æren for, en eller anden vanvittig model, der hedder altså pre-Big Bang, altså, og, altså hvad der skete før og alt muligt. Men Holger fik altså den idé, kan man sige om
verdensrummet trækker sig sammen igen. Må jeg lige nævne den idé? Ja. Hvis man har tid, så sætter man en kikkert, man kan sætte den på video i dag, og så lader man køre altså tusinder af år, og så kigger man på en brun dværg, ikke? Og altså, det er noget, som er dødt. Hvis det pludselig lyser op, så vil jeg tage benene på nakken, og fordi så kommer universet til at trække sig sammen, fordi hvis pludselig nogle stjerner lever op igen, det er det samme som døde folk, som man ser i Hollywood, pludselig står de op af graven og farer efter en. Altså, jeg ved ikke, hvordan det vil ske, men altså termodynamik. Men er du ikke enig i det? Og det var sådan set en god idé at kigge på en brun dværg. At kigge på en brun dværg. Jo, nej, altså det man kunne... Så han har din anden formulering. Jeg kom med det. Ja, altså, det man kunne kigge på, det var at se, om der var en lille stjerne, som ligesom var fra fremtiden. Hvis nu der var en begyndelsesbetingelse i gåseøjne fra fremtiden, så kunne den, hvis universet udviklede sig både frem til, og så ligesom Hawking... Udvidede sig, og så trak sig. Og så trak sig sammen. Men at det så trak sig sammen, så var det igen... ifølge disse spekulationer af Hawking, nærmest det samme bare foregik modsat. Så ville der måske være sådan, at nogle af de stjerner eller galakser eller lignende, som kommer fra fremtiden, der stadig var til stede her i nu, og ligesom nogle af vores ville kunne opfattes af folk fra fremtiden. Ja. Og hvordan ville man så se det? Ja. Den ville ligesom suge lyset til sig. Og det vil sige, at den ville se, som om den var kold på himlen, og ikke varm. Og det ville være meget imponerende, hvis man så det. Det var frygteligt. Men altså, men det er også derfor, vi nævner en brun dværg, fordi en brun dværg er på vej ned. Så hvis den pludselig går på vej op, så er det fordi, der sker noget her. Man har fundet noget, som... Okay, så det er det. Og så ved I, at I må ikke snyde sig, altså der er en masse idéer, men nogle af dem er originale, andre er måske out, og nogle er måske misforstået, et eller andet. Altså, der vil være referees, jeg er vant til så mange referees. Jeg er selv referee, og altså, jeg er selv dommer for nogle af de der bedste journaler, og jeg tillader alt for meget. Det er altså uretfærdigt, at de sparker mig ud, men jeg skal acceptere lille Jørgen og lille Claus og lille det ene og det andet. Men altså det, jeg synes, det er, hvis man har en god idé og argumenterer for den og er nogenlunde underbygget, så skal man sige god for det. Synes I ikke? Altså, så kan man komme ind. Men der var en mand fra, jeg siger ikke hvor, altså, men han sad i Princeton, og han ville skyde mig ned, fordi han kom med det værste skidt. Altså, umatematisk. Ja, er den tændt, den her, eller er den slukket? Eller er den derovre? Hvor skal jeg starte? Derfra, ja. Men hvorfor? Nå ja, okay, ja. Ja. Ja, men se, så der er den. Altså, den vil jeg sætte 10 punkter op, som vi lige vil tale om. Og der vil ikke være tid til det, fordi I kommer for at høre en masse spændende ting fra Holger. Men altså, Holger, det er noget af det, som vi ind i. Jeg har ikke taget strenge med, for det kommer i hvert fald Holger med. Strenge, a theory of everything disgusting. Altså, nå, okay. For det Wild Dreams in Cosmology, der taler jeg om nogle ting, som jeg ikke har så meget forstand på, men en ting, jeg har regnet på, er det der magnetar, altså magnetiske superstjerner. Altså, og det er jo klart, det måtte ske, hvis der er quarkstars, altså hvor det hele er simpelthen en sammentrykt masse af quarks, altså og det næste stadium efter neutronstjerner, så vil der være
måske de der magnetars, og nogen sagde, at de havde set en, og så har vi en teori for det, og så råber vi op, men altså andre folk påstår også, at de har en teori, og så derfor, men altså, ja, sådan er det. Det er lidt af et supermarked, og så kommer man først med en vare, men hvis det er netto, så er det ligegyldigt efterhånden med ophavsretten. Altså det er faktisk, hvis man er kommet ind med sine penge, og derfor var der en kæmpe gruppe af tre sider med studenter og altså postdocs og alt muligt, som var listet under den der magnetar. Så de sådan set, men i hvert fald er det. Så altså, derfor snakkede jeg så om wormholes. Og så er Holger meget ked af, at så roder vi ind i biofysik. Men jeg skal også have plads til noget af det, som jeg ved bedst. Men se Holger, wormholes, der er jo ikke nogen ormehul. Der er ikke en, der har fundet et ormehul endnu. Altså et ormehul. Så lad os da se det der ormehul. Og det er en del beskrivelse i bogen. Og så siger folk, jamen så er der jo et ormehul. Nej, desværre har vi ikke fundet det endnu. Men altså, her har jeg tegningen. Åh, ja. Altså, tegningen for et ormehul, den er på sidste side. Og det er jo fuldstændig vanvittigt, hvis der fandtes sådan et ormehul. Se, så er det på Times Square, og så vil jeg gerne have... Kan I alle sammen se? Kan I se der? Ja, for den er faktisk sjov. Kan I se? Skal jeg dreje den eller et eller andet? Nå. Men den der skulle være en dame, men så blev det taget lidt fra noget, der først blev bragt i... New Scientist, og der er I måske ikke klar over, at det er vanvittigt hårdt. Altså, det er ikke bare fængselsstraf. Der er formentlig en galning, som har påstået at lave en eller anden tegning, og som jeg bruger, og så stikker han pistolen ind i min mund, altså, hvis han finder mig. Altså, I må forstå, at tage andre folks tegning, altså sådan lige. Men så gen... tegnede vi den, og Pia bestilte en gentegning. Og det, jeg gerne ville se, det er den oprindelige tegning. Prøv at se, Holger, det er sådan... Kan I se, at det er sådan støv ting? Så det er et tidshul, der går tilbage til, hvad skal vi sige, til... et tidshul, der går tilbage fra det der Times Square, da det var en ørken. Altså, og det er det, jeg kommer lidt ind på lige straks. Men det findes jo ikke. Der er jo ikke fundet det nu. Og grunden til det er, at der er så stor energi, som så meget nik-energi, eller hvad det hedder. Altså, der skal så meget energi til at holde den der. Holde væggen. Holger vil snart komme på banen og nedsable, men sådan skal det jo også være. Han venter sidder på spring. Men det, jeg vil sige, det er, at jeg vil gerne have det sådan, så det er betegnet, en abe, som stod og greb ud efter en fin, fornem dame, som listede sig forbi hende der, altså med en taske. Hvor er den der dame, der har en taske i hånden, sådan en bedstemor? Og så pludselig er der en sexabe, som griber ud. Altså, men det er vist nok i bogen. I hvert fald sidder der en abe der, ikke? Altså... For den gør mig mennesket aber, altså, ja, altså. Så det er bare the planet of the monkeys, altså, der er ikke noget særligt. Ja, men det er jo det, altså, sådan, nu har jeg nævnt de der punkter, og fordi der er jo ikke fundet wormholes endnu. Og folk leder efter de der prinsesser fra rummet, og de der flotte fyre, der kommer på hvid hest eller på hvid raket. Altså, og der er jo ikke fundet noget endnu. Og formentlig er vi alene, og nu vil jeg råbe og skrige, at det er vi ikke, men der er så mange betingelser, der kræves for, at der er en masse fyre og en masse folk, der sidder derude og kigger på os. Der skal være gasplaneter, der skal være det ene og det andet, så det har man fundet ud af. Men altså formentlig så, ja, måske er der alligevel, men der er i hvert fald ikke tæt på os, tror jeg. Så altså, wormholes, det er der et sted. Hold da kæft, altså, der er wormholes i biologien. Og så siger folk,
fuck off, det gider de sgu ikke høre. Men altså, det er det alligevel, fordi det er den smukke ting, at cellen har det samme som en galakse. Og jeg kommer tilbage til tegningen her, men altså en galakse, og her har vi billedet af en celle, altså fra transporten i en celle. Kan I se derovre? Og det er faktisk smukt, fordi et protein i en celle er super lille. Altså, det er fuldstændig som en stjerne, der sidder i en galakse. Der er de der kæmpe galakser og det store sorte hul i midten osv. Altså, og så er der en lille stjerne et eller andet sted langt ude. Altså, det er lidt det samme som proteinet. Der er 100-200 milliarder. 200 milliarder stjerner i for eksempel Andromeda-tågen, og i forhold med så mange lysår, som der er tale om, så rejser en stjerne ikke bare fra det ene til det andet. Der er hurtigløber, det er der fundet, ja, og det svipper op og ned som sådan en rød grød, altså der ligger, det ved vi også, og så videre. Altså, men man kan ikke, så man kan ikke finde, altså så er der et ormehul, hvor en stjerne lige kan gå igennem, eller hvor en eller anden person, altså en dansker, kan krybe igennem det her ormehul og komme ud på den anden side, eller til en anden galakse. Men det er lidt det samme som i, altså proteiner skal laves ind i midten, altså med DNA og så videre, koden, og så skal den ud. Og det er det samme, lidt det samme, altså der er måske en faktor 100 til forskel, men stadigvæk er det sådan, så man ikke kan se en, og jeg springer lidt, men altså vi har jo det der, det er rigtigt det jeg siger. Altså, og der synes jeg, at afstandene og tallene er en vigtig ting. Så altså, her er en sådan en celle, sådan en ulækker fedt klump, ikke? Altså, men cellen er det centrale, fuldstændig centrale, kan man sige. Det er til, ligesom galakser er centrale. Der er klumper af galakser også, der er klumper af celler. Altså, men en celle er cirka 10 my, og altså Rikke og jeg har prøvet på at tænke på at lave sådan noget epigenetik med nogle af de der celler, der er særlig store. Altså helt op på 1 my. Altså 1 my, hvad var det jeg sagde? Altså 20 my, der er så en helt op på 1 millimeter, altså de der tøffeldyr. Altså, men altså, der er meget, meget store celler, men stadigvæk er det sådan, så en celle er typisk af den her art. Og kan man se proteiner så? Og det er dem, jeg især beskriver i bogen der. Nej, det kan man ikke. Selv ikke med et meget stort mikroskop. Ja, man kan lave noget tunneling mikroskopi, men altså, men det er stadigvæk den der ting. Så et protein er sådan en fantastisk lille prik, og her er det cellekernen, og så skal den ned der i det der. Det, jeg påstår, også i bogen, det er, at den kører igennem et ormehul. Og så siger Holger, det er da ret trivielt, Holger. Kan du ikke huske, at vi har diskuteret det i bogen? Altså, det er da ret trivielt. Altså, det er jo bare ormehuller i tre dimensioner, altså fra todimensionelle flader. Nej, det er godt nok. Altså, det er jo, det tæller så. Topologisk gavskrumning tæller så antallet af ormehuller, eller antallet af genus. Og hvad er genus? Er der ikke en kop? Er der ikke en, der har en kop? En hank på en kop, det er genus. Den kan aldrig skrumpe sammen kontinueret til en ballon. Altså en ballon. Altså, hvis det er en badering, en badering kan aldrig blive til en ballon. Altså, det kan man ikke. Altså, en ballon kan ikke blive til en badering. Altså, man kan ikke kontinuerligt deformere det, og det hedder topologi. Så altså, og det er noget, vi også har fundet ud af. Der sker noget pH-ændring, når et foster
først starter undfanges. Og så begynder celler at dele sig. Men når man først har en eller anden pH-værdi og et eller andet, så er der en eller anden gavskrumning på cellen. Og det er beskrevet animatisk, og jeg håber, Holger, at vi også har beskrevet det i et kapitel. Jeg håber det. Og Holger, synes du stadigvæk, det er vanvittigt med alt det der bio-halløj, som vi kommer med. Men der har vi de forskellige krumninger, der har den kontrerede Riemann-tensor. Det er typisk noget. Er der nogen af mine folk der for relativitetsteori, der er her? Godt. Tak skal I have, fordi I kommer her. Men altså, prøv at se. Det er den, jeg gerne vil have i hele sådan beregner. Og det her er det der med... det er det der med indlejrede flader. Og de kan være på den ene måde og på den anden måde, men det smukke er virkelig noget, der kan bruges i cellebiologi. Og altså, men folk vil helst have af tidshuller, og det er jo ikke tid. Det er 3 dimensioner, det er ikke 4 dimensioner, eller 3+1 dimension. Altså, det er ikke relativistiske ting, men det er stadigvæk, man kan sige, fladegeometri, altså i 3 dimensioner, altså indlejrede flader. Og der er en teori der, og den er, at se, der er forfængelig, og vi får en ordentlig masse Holger Knops af det her. Altså, der er... jeg skal snart stanse. Pia sidder og nervøs, det er. Men se her, at jeg sagde, at der er nogle formler. Så den der led, det der led og det der led, de lægges sammen, og det bliver så energien for de der flader. Og det hedder Helfrich-Hamilton-funktion, og det var først og fremmest John Ibsen, som satte mig ind i det her, og vi lavede nogle artikler, der er også nogle forskellige spørgsmål og meget kritiske ting for en fransk matematiker, men og der sad jeg i Amerika, da vi, men altså så kom Sten Markussen og hjalp os der fra Matematisk Institut, og det er ikke helt trivielt det der med Wilmer-funktionale, det skal integreres over hele rummet, alle mulige typer af membraner. Og hvad vil det så sige, det der med indlejret? Jamen, her er typisk rummet. Her indlejrer jeg, altså, og her indlejrer vi så noget, der ikke kan beskrives, men som er tredimensionale ting i det firedimensionale rum. Og altså, men man kan jo godt snakke om, hvordan ser universet ud. Det er jo lov til. Altså, og det, ja, hvad tror du, Holger? Altså, er det positiv krumning eller negativ krumning? Hvad tror du? Ja, den der ligner jo en negativ krumning. Ja, det er sådan en typisk sadelflade. Ja, tror du mest på det for et univers? Nej, det er jo ikke sikkert, det er for universet, så er det måske lige så godt den der. Men sandheden er, at målingerne af universet nu om dagen giver, at den er så flad, så vi inden for målenøjagtigheden ikke ved, hvor... Det er et problem. Og det har jeg lavet en teori i London, der da jeg sad. Altså en teori for det flade rum. Og det er virkelig en Feynmans ting, at det hele sker ved partikelgeneration. Altså, og man kan sige, at hans model er så mere flat. Det er altså at beskrive alt det der rumtidsting. Og det har vi i et kapitel. Og det skammer jeg mig lidt over. Altså, det er en gammel ting, og i England var det på mode, altså, eller hvad jeg var kendt for det, men nu skammer jeg mig lidt over det. Det er altså det er. Men altså, det sidste er lige, at jeg vil nævne, altså kosmologi, vil jeg nævne. Se her. Sådan ser det ud, måske. Her er Grand Canyon. Og altså neutronstjerner er stjerner, der roterer, og det er store sole. Ligesom solen, når jeg diskuterede det med mine studenter, vi diskuterede, hvad er omløbstiden altså for en sol, og den er cirka 25 dage, kan jeg forstå. Og hvis den skrumper ned til noget på størrelse med månen, eller endnu mindre der, så hvis den langsomt roterer rundt, og så pludselig, altså langsomt roterer rundt som en skøjteprinsesse, og så pludselig samler sig
så vil, til så lille en stjerne, fordi den går hen og bliver en stor atomkerne af neutroner, den neutronstjerne, så vil den gøre det, at den bliver speedet op, ligesom skøjteprinsessen, altså, eller skøjteløberen, nu må jeg ikke sige. Hvis den gør det, hvor hurtigt speeder den så op? Ja, hvis solen har en omløbstid der på en, altså, lad os sige, en lille måned, så vil den speede op på sekunder. Og det er lige præcis det, jeg hørte et bånd, og det var det i Jodrell Bank, at en sekretær sad og hørte det der dik, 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 og hun, de forskerne troede, at det bare var køleskabet, der sagde dik, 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 eller en dråbe af vand, der faldt ned. Men altså, Hewitt og den ene, altså de der folk, de fik så Nobelprisen, men det var sekretæren, der trak stikket ud af køleskabet, og stadigvæk sagde den dik, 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 fordi kikkerten pegede mod krabbetågen, og der var der en neutronstjerne, der for så hurtigt rundt. Og derfor siger jeg så en kvarkstjerne, altså som jeg har skrevet artikler om, altså den far endnu hurtigere rundt. Og den er altså på størrelse med sådan en bugt i Grand Canyon. Fordi hvis der er neutroner, så kan neutronerne masses endnu mere, og så bliver det... Og hvorfor masses de? Jo, fordi udstrålingen holder op, at det bliver en supernova, og der eksploderer, og så udstrålingen sådan, så solen holdes op af den der udstråling. Men altså, hvis det sprænges bort, så skrumper den altså simpelthen ind til pokker. Altså. Og så kan det, hvis det er særlig stærkt, blive et sort hul. Og hvordan ser et sort hul ud? Ja, altså, så siger I, hvad er det med vilde ting? Nå jo, men altså vilde ting, der er jo andre ting, jeg siger til jer. Altså, der havde jeg forklaret, at der er sådan en kvarkstjerne i sin tid, og der var en student, da jeg holdt et kursus, der nævnte det. Kan det være det? Men senere har jeg altså beskrevet det matematisk, og der er en tegning. Jeg tror, jeg har den. Det er også ligegyldigt. Altså, men der kan man se, altså, jeg tror, jeg har den i bogen, Deconfinement and Neutron Stars, og ja, det vil et ord, det forklarer vi senere hen med deconfinement, men i hvert fald bliver der sådan en kerne der, først neutronstjernen, og så presses det sammen til en quark, og der er quarks frie. Jamen, kvarks er ellers fængslet, men altså, der er ikke frie kvark, der er fundet. Men det er da vanvittigt. Hvorfor er de frie med den? Jamen, det er de, fordi der har de tilstrækkelig høj temperatur til, at de bliver frie, så det er altså en faseovergang. Ja, altså, men så det sorte hul, og det er en spændende ting, og det kan man ikke rigtig se, og det har vi vist i bogen, og jeg kan godt fortælle jer, at der vil komme kritik. At det der med røde tæpper forud, og vi beskriver, hvordan fanger på dødsgangen bliver kastet ind i det, og så kan man betragte det altså uendeligt, mens de farer ind på no time. Altså alle de der ting der, og så med et teatertæppe der foran, rødforskudt, altså, men det har vi ikke belæg for. Og altså den nærmeste ting, for et sort hul her, jeg har beskrevet det her stråling omkring et sort hul, det er der heller ikke rigtig nogen, der har set, men vi har set i midten af Mælkevejen, hvordan stjerner opfører sig. Og det, vær sød at slå op på computeren, Center of Milky Way, film about black holes in the center of Milky Way, eller Black Hole Eats Stars. Og det gør den nemlig ikke, fordi Mælkevejens sorte hul, som er næsten er bevist på grund af de der billeder, som et tysk institut har lavet, altså hvor de sidder og tager et billede hver dag, og det gør de i 5 år, og så er en del ansat på det, så det er sådan et milliard euro institut, der i 14 år har siddet der, og de har lavet en god film, som jeg synes, man skal se. Den varer kun 2 minutter,
Og jeg siger, nå jo, men altså, hold da op, hvad er den dyr? That's a real thing. De tager en stjerne der inde, næsten i midten af Mælkevejen. Der har man fundet ud af, at man kan faktisk ved hjælp af forskellige teknik identificere en stjerne, og den går sådan rundt, og så kommer den ned mod noget, så kører den op igen. Noget, der er sort. Og så siger englænderen der på Cambridge, det er beviset. Men altså, gå ind og se den, fordi jeg havde tænkt, at vi skulle vise den film. Men altså, Holger, det sidste, jeg vil snakke om, det er sådan set bioområdet. Og så kommer Holger med streng teori. Altså, men her ser et sort hul ud, som vi nok ved. Et sort hul er altså skrumpet endnu mere sammen, og vi kan ikke løse det i spartil med trik. Og nu tør jeg næsten ikke lægge den på, fordi jeg ikke selv fuldstændig forstod det. Men altså, må jeg ærligt talt indrømme, men der er den. Man kan konstruere noget. Altså, for det første kan man ikke vide, hvad den er, men det er formentlig farten så hurtigt rundt, og det, at den har en skal, der hedder ergosfæren, og man kan ikke komme ind under den, fordi man kan ikke have, der er ikke noget koordinatsystem, som holder sig i ro ved at gå ind igennem den der. Så der er en ergosfære udenfor, men hvad er så det sorte hul? Ja, jeg vil tro, at det er altså sådan en badering, der farer hen, og der er skrevet en masse tyk bog af Kandrasekhar, The Mathematics of Black Hole. Der er intet andet, der kan matche den bog. Og han beviser entydigheden af kerometri-løsningen. Der går altså på noget, der nærmest bliver en badering. Så ind i det, man ikke må se, nærmest som om Gud lægger tæppe for, der ligger der så en badering. Og det mærkelige er, og det har Kandrasekhar regnet, man kan sgu køre igennem, altså med den der pil, man kan faktisk gå igennem lige på Nordpolen, og så igennem et sort hul, uden at blive mast i stumper og stykker. Fordi hvor stor er det sorte hul? Det er vel på størrelse med København eller sådan noget. Måske, Anja kom med et eller andet bud på det. Men altså, den er skrumpet så meget sammen, og den farer så meget sammen, så det hele er mast ud i en ring. Altså, okay, så det er formentlig nok et sort hul. Og her er der så noget matematik til det, og det er svartidradius. Jeg kan ikke helt selv forstå den beregning, men jeg bruger den for mine studenter. Men altså, det hedder altså så det sorte huls throw, altså ind i gabet på et sort hul. Men det er i den metrik, som har singularitet, og så den dur ikke rigtigt. Men der har man altså skåret to matematiske løsninger, der ovenfor og nedenfor. Og altså, det er det, der er lidt humlen ved det her. Men hvis man kan forestille sig det, så tager man den og lægger den ind i sådan et typisk univers, der bøjes om. Og så, lad os sige, det er i yderkanten af det ene side universet, og så den anden side, så kunne man altså forestille sig, at man laver et tidshul, hvor man springer igennem der. Så det, vi har billedet, Holger, med, og det er ubederhæftigt og alt det der. Men altså, det er det er. Og så det sidste, jeg vil sige, jeg skal sparkes væk og sparkes. Men altså, det sidste, jeg vil sige, er lige lidt til sidst om biofysik. Og det er jo det, jeg siger, at et ormehul var der altså ikke i universet. Nå ja, der er lige et billede af. Nej, altså alle de ting er ikke vilde. Altså, men Kobe, der er sådan forskellige kosmologiske ting, som min anden student, Jens Kjeld Mønsted, havde lavet. Sådan ser det i virkeligheden ud i en celle. Inde i en celle. En kæmpemæssig en stor celle. Så ligger der de der bremmer der, og det er altså ER, ER og Golgi ligger også der. Det er så Golgi, der ligger med en masse
håndtag og en masse genus. Og meningen med det er, at der skal påhæfte for et protein, der er syntetiseret et eller andet sted i cellekernen. At der skal påhæftes noget protein, og for at lave det, så skal man altså køre igennem nogle kanaler, og det er det, der er tænkeligt, det skal gå hurtigt, så jeg har lavet en særlig model for minimum friktion af det, og selvfølgelig er det lidt, er det ikke noget virkelig ormehul, som sker instantant, men altså... Så det der med cellen, og det var altså nogle, jeg vil stadigvæk påstå, nogle nye idéer. Altså, og så ellers vil jeg sige, hvad er det sidste, jeg lige vil sige, det er for det første hjernen, altså, og der er jeg meget glad for meget dygtige studenter, jeg har, som har lavet en model. Og det er jo det, at man kan begynde i dag at modulere hele store hjernen, og det er jo fuldstændig vanvittig idé i virkeligheden. Altså, god, Claus, jeg tog en kopi af det, men nu kan jeg ikke. Nå. Ja, der. Søren da. Det er den. Kæmpemæssig hjerne. Altså, og den næste... altid. Ja, så 5 minutter. 3 minutter. Ja. Se, altså, hvad har det med vilde idé at gøre? Jo, det er en vild idé, at alt det, som blev opfattet som en stor geléklump, som bare var en eller anden ting, som kan spises, altså en forhjerne og så videre, og kan også give kogalskab. Jo, tak. Men den hjerne, nu er man efterhånden klar over, at den består af mange organer. Altså det, som specielt mine studenter har diskuteret, har været hippocampus og thalamus, og det er altså fantastisk. Det er forskellige organer. Altså mister man det ene ved en eller anden hammerstød eller en eller anden syg, som folk får ind, så mister man det. Nu ved man efterhånden, at det er vigtigt, men altså, der er lavet forskellige ting, og den altså Claus Aersgaard, han har lavet en model for det, og det er en model, hvor der er, nej, hvordan ligger den? Er det ikke sådan? Jo. Så at der er forskellige lagertyper, og så er der en funktion, der sammenligner det, man har lært før, med det, man lærer nu. Og det er meget, meget væsentligt, at man har den der sammenligning, for det er jo ikke, at se forskellen på det, man har. Altså for eksempel, man går ud, og der er, så i næste billede er der pludselig en knivstikker, som møder op, så skal man have set, at der er hævet en kniv. Og altså, så det var det. Og ja, altså, og så det sidste er, og så slutter jeg 1 minut. Og det er noget fantastisk med proteinet, og der er forskellige modeller for det. Men prøv at se sådan en som denne her proteinmodel, der laver energi, ATP-syntasen. Altså, den drejer sådan rundt, og så har den sådan en ledning, stikledning ned, ligesom biler har, for at aflade elektrostatisk, og det er jo enormt, at det protein er hos os i hver eneste mitokondriemembran, og det er altså den, der laver energien. Jo, tak, ikke? Og det er en enorm, enorm tanke, og det er en vild. Det er en vild drøm. Jeg vil sige, det er ikke nogen vild idé, fordi det er mange folk. Og det er Jens Christian Skov, der også har lavet meget, og de fik Nobelpriser for det. Men det er en vild idé. Og det er en vild drøm, undskyld. Ideen er ude allerede af ham der Bøjer. Men altså, det er en fantastisk drøm.
Det er, det er fuldstændig vanvittigt. Alt det, der laves, altså hvis den ikke kører, så skvatter man sammen i løbet af no time. Altså, og en syrenkaliumpille vil binde det der cytokrom. Og altså en anden gåde ved det er, hvordan laves den? Ja, der er alle mulige foldede ting. Der er græske borte, og der er alle mulige blomster, der laves i de der proteintråde. Altså, hvem kan bevise det, at det ene kommer til det, og det andet kommer til sådan en spaghetti-salat, og det er den, der laver al energien. Det er en vild drøm. Tak skal I have. Vi blev vist endelig spurgt om, hvorfor vi lavede bogen. Og der kan man i hvert fald sige, ikke sandt, at alle forskere vil gerne fortælle om det, de laver. Det er, ellers er det jo også nytteløst at lave det, hvis man ikke fortæller det til nogen, ikke sandt. Og det vil man godt, selvom man måske ikke fuldstændig tror på det selv. Og der er det måske en anden ting. Når vi nu skriver for lægefolk, det er måske godt at vide, at de fleste idéer, vi får, eller de fleste drømme, de er ikke værd at tro på. Er det ikke rigtigt? Nej? De er ikke sande, måske, men de er måske værd at tro på. Ja, men nu er det vel dem, vi tror. Sandheden er nok den, at selv blandt de idéer, vi får, der er dem, der er kommet med i bogen, meget højere kvalitet end sådan en almindelig idé. Er det ikke rigtigt? Jo, forhåbentlig, jo. Ja, og en af de ting, som jeg i hvert fald er overladt at tale om, det er strengteori, og det er også kommet med. Det er jo i virkeligheden en ret gammel idé, der går tilbage til slutningen af 60'erne, 1968 og 1969. Og det er virkelig, at dengang var det det, der hedder hadronerne. Altså hadroner, det kan vi skrive. Det er for eksempel protonen, og de partikler, man får ud, når man skyder protoner mod protoner, så får man andre hadroner. Og de der hadroner, de er i moderne opfattelse quarks bundet sammen af gluoner. Så vi har quarks bundet sammen af gluoner, men det havde man måske knap nok dengang, vi fandt på strengteorien, fordi der havde man nok quarkene, men gluonerne tror jeg ikke, der var nogen, der ville tro på dengang. De var slet ikke rigtig opfundet. Så dem var der ingen, der troede på. Men faktisk så går denne strengteori, det skal tages virkelig alvorligt, at det er tale om, at disse hadroner er små strengstumper. Og nu skal jeg ikke klippe den over her for at illustrere, at det var stumper af strenge, men det er faktisk det, der er. Og så vil man vel nærmest forestille sig, at kvarkene sad i enden af strengen. Siden er det så, i 1984, blev ved hjælp af nogle meget fremragende papirer, som får en masse citationer, er det blevet måde også at opfatte, at strengteorien kan bruges som en teori for det hele. Og nu som denne her meget symbolske transparent illustrerer, så har vi ligesom to helt forskellige strenge, fordi de har helt forskellig kraft i sig. De strenge, der skal bruges til at være teorien for alt, af hvilket alt er bygget op af, og det er nok i virkeligheden den, der er mest populær i vores dage. Men derfor behøver den jo overhovedet ikke at være rigtig. Hvorimod der er noget om den med hadronerne, men den lykkedes også endnu mindre, end jeg havde håbet i de gamle dage.
Så den var ikke så god en idé, som den syntes at være i første omgang. Men Poul Olesen og Maki Jenko og sådan har nu fundet ud af, ja, men den fungerer alligevel nogenlunde. Og forskellen i de to strenge kan illustreres af, at hvis man tænkte sig, at man havde dem på jorden, og så man havde strengen, og så skulle spænde den ud med sådan en vægt, så skulle man have mange, mange galakser til at hænge i den der teori for alting, strengen, hvorimod den anden, den skulle bare have en lastbil eller sådan noget. Så den har en meget mindre strengstyrke i sig. Og det er jo altså nu en af de ting, der står noget om i bogen, om disse strenge. Men det er stadig ikke etableret, om strengteorien er rigtig. Så måske er den en af de drømme, der dør. Og faktisk kan den dø til næste år, eller halvvejs dø, fordi den store accelerator LHC, som er ved at starte op igen, den vil kigge efter, om der findes nogle partikler, der er så at sige gift med eller forbundet med nogle af de partikler, vi kender. Og det er en forudsigelse af superstrengteorien, den strengteori, der skal have den bedste chance, at der til hver partikel findes en supersymmetrisk partner. Så hvis vi har en elektron, så er der en selektron, og hvis vi har en, ja, lad os skrive det. Hvis vi har en elektron, så skal der være en selektron, og hvis vi har en gluon, så skal der være en gluino og så videre. Så hvis vi har for eksempel en gluon, som jeg sagde var en af dem, der bandt dem sammen, så skal den være forbundet med en gluino. Det vil sige, at man skal også finde en gluino. Og så skal man finde flere, og dem har man søgt efter, men ikke fundet nogen endnu. Bortset måske det sorte stof, som kunne være en af dem. Så den er ligesom undervejs til at blive falsificeret. Men det vil ske for mange af de gode idéer, at de vil blive falsificeret. Jamen, sort stof har jo ikke nogen stråling ud. Hvordan kan du sammenligne det med sort stof? Ja. Jo, det kan vi godt, fordi den partikel, hvis nu vi har en eller anden en Z0-partikel, og så får vi en sino, og så har vi måske en foton, og så får vi en fotino, så kunne det være, at nogle af de der fotino eller sinopartikler, at de kunne være det sorte stof. At det sorte stof bestod af små sinopartikler. Og de vekselvirker ikke ret meget, fordi fotonen er som bekendt ikke elektrisk ladet, og vekselvirker i virkeligheden meget lidt med andre fotoner. Så det er svært at se en foton, og det også svært derfor at se en fotino, som har meget analoge egenskaber til en foton. Så derfor ville en fotino være noget i retning af det sorte stof kunne være, for der ville ikke være noget, der ville ikke være meget at se. Meget at se, men for øjeblikket står man med i den situation, hvor der er nul ting, der synes at være nul absorption, eller i hvert fald emission af. Ja, det er lidt tvivlsomt, tror jeg, fordi der er nogen, der siger, at de har set, der er nogle positroner i den kosmiske stråling, og måske kommer de fra annihilation af det sorte stof. Og der er en dame, der under bjergene i Apenninerne har 9 standard afvigelser. Det er meget, meget fint. For at have set noget, der passer meget fint med at være det sorte stof inde i bjerget. Men der er andre eksperimenter, der er i modstrid med det, og nærmest siger, hun må tage fejl. De må tage fejl dernede i det eksperiment, der hedder Dharma. Dharma hedder eksperimentet, og det er det eksperiment, som ser efter det sorte stof. Og det ser det ved at de laver deres målinger
som funktion af datoen. Og så ser man sådan lidt gående op og ned med årstiderne, som om der var en sæsonvariation i det, de måler. Og den sæsonvariation, det er svært at forklare, hvis det bare er radioaktivt kalium eller sådan noget, der henfalder. Skulle det henfalde stærkere om sommeren end om vinteren? Det, det kan være kosmisk stråling, og det kan være tungt. Jamen, det er jo ideen. Det er selvfølgelig sådan noget, de diskuterer og siger, det kan det ikke være. Det er, men det er selvfølgelig rigtigt, at det kunne være kosmisk stråling, men de går netop ind for at dæmpe den kosmiske stråling ved at gå dybt ned, så der bliver kun de stærkeste myrer tilbage. Men der er altså nogle ting, der kan gå helt ned også der. Ja, altså for eksempel det sorte stof. Eller også er det noget, der er dernede, der gør det. Men hvordan varierer det så med årstiden? Men formodentlig er det eksperiment forkert. Så det er okay, at det er forkert, ikke? Men altså... Så... der er sort stof. Og det kunne være det. Men hvis man nu ikke finder de der ting til næste år, så er strengteorien lidt mindre sandsynlig til at være rigtig. Men den kan i virkeligheden godt være rigtig alligevel. En anden ting, vi snakker om, det er sådan... nævnte vi allerede, at der kunne være ligesom nogle stjerner eller brune dværge eller noget andet, som var ligesom kom fra fremtiden. Det ville være meget interessant, hvis man kunne finde dem. Og det er meget, jeg tror, at de fleste her, inklusive os selv, ikke vil tro, at det er tilfældet. Men derfor kunne det jo godt ske alligevel. Men fundamentalt set er det så et meget interessant spørgsmål, om det nu skulle overhovedet være nogen effekter fra fremtiden. Og der har jeg forsøgt at fortælle, ja, men der kunne godt være noget fra fremtiden, og nogen har muligvis allerede hørt om, at der kunne være en eller anden gud i gåseøjne, som styrer verden. Til det formål kunne man så vise en gud i gåseøjnes vilje for, hvordan verden skal styres. Den kommer i en teori, hvor vi har en kompleks virkning. Og nu skal I måske næsten læse bogen for at høre, hvad virkning er for noget. Ja, altså, men det har vi jo nævnt i første appendix kapitel, og altså det sidste vanvittige kapitel, altså med noget, der er totalt vildt, altså er den der Guds vilje. Eller, og det er ikke fordi Gud er vild, men det er fordi ideen er en påstand, som er... Ja, som er vild, ikke? Fordi siden Darwin, så tror vi på, at det er kun fortiden, der er en simpel situation, men fremtiden, den udvikler sig mere og mere kaotisk. Og Darwin kunne ligesom... Før Darwin, der kunne vi ikke have undgået at se, at der er nogle fostre, der er tilpasset fremtiden, når de kommer ud og bliver rigtige dyr, på en sådan måde, at det ville være umuligt at gøre det uden en planlægning. Så der var nødt til at være en planlægning. Men nu om dagen efter Darwin, så kan man godt for os indtage det synspunkt, at der er ingen planlægning. Og vi tror ikke på nogen planlæggere, hverken i gåseøjne eller uden gåseøjne for den sags skyld. Men hvis vi tager en kompleks virkningsteori, så kan man finde ud af, at der er faktisk sådan en formel for, hvad der skal ske. Man kan simpelthen have, at vi tager alle mulige historier, og så putter vi dem ind og beregner et tal, afhængig af de historier, er en forholdsvis simpel formel, som vi kan lave. Og så finder vi ud af, hvilken af dem giver den mindste værdi, og det skulle så være den rigtige historie. Det ville være flot, hvis det var sådan. Fordi så var det hele bestemt
både hvad der skulle, hvordan universet startede, for uden hvordan det udvikler sig, fordi det ved vi sker. Og det ville være en ret vild idé, og det siger I nu. Ja. Ah, de der historier, det er historier, der skal forstås som en historie af hele universet, hvor du skriver en funktion for alle mulige quarks og felters bevægelse. Så det ville være frygteligt. I ville ikke kunne holde ud og høre, at jeg bare begyndte at beskrive et lille hjørne. Fordi hvis jeg begyndte at beskrive bare tallene for, hvad en historie kunne være, for bare en fingernegl eller sådan noget, så ville I bestemt være gået, inden jeg blev færdig. Så det ville man ikke kunne holde ud og høre på. Men det er selvfølgelig rigtigt, at hver sådan en speciel historie, den vil indeholde i sig også en historie med de almindelige ting, med hvad Gorbachev gør og sådan noget. Og faktisk, så skulle det gå på den måde, at det vi tror, vi kunne argumentere for, det er, at den der historie, den skulle vælges for at få den lille til at være sådan, at man skulle undgå Higgs-partiklerne. Og jeg var på tv og fortælle, at derfor skal de maskiner, der laver Higgs-partikler, de skulle have ulykke, så de ikke laver nogen Higgs-partikler. Men det var måske mere teorien, der havde lidt ulykke, for ulykken var for lille. Og derfor blev den ikke til noget. Men den holdt maskinen nede, så den nu kun kører på 4 tv, og nu starter den op til næste år med 7 tv. Og hvis den får lov at starte op, så står den teori endnu dårligere. Jeg tror allerede, at I har hørt meget, og I har set meget bedre billeder af ormehuller. Ja, du viste et smukt billede, som I alle sammen kan huske endnu, hvordan man har 2 flader, og dem kan jeg så bare prøve at vise i perspektiv. Hvis nu jeg havde 2 flader her, som kunne symbolisere 4-dimensionale universer, så kunne jeg lave et lille hul her og et hul her, og så forbinde den med lidt et lille rør, og så havde vi sådan noget, som vi så kan tolke, som for eksempel et ormehul, og man kunne gå igennem, og hvis denne her blev forbundet, og det i virkeligheden var et senere tidspunkt, så kunne vi se igennem ormehullet. Ja, der. Ja. Se, vi kunne så se igennem ormehullet fra. Ja, altså den her samme tegning kan i virkeligheden bruges til lidt forskellige illustrationer i almen relativitetsteori, og kunne altså illustrere, hvis nu vi tænkte os, at det var tiden, der gik her og så tilbage, så kan vi se, at vi kunne kigge igennem ormehullet og se tilbage i tiden eller frem i tiden, hvad der nu kunne være, hvis vi stod her. Og det viste Henrik også for et øjeblik siden, hvordan man kan have sådan et fint billede af, hvad man ser, når man kigger igennem sådan et. Det er bare uheldigt, at det kræver så meget energi, og i virkeligheden helst negativ energitæthed for at blive lavet. Så det er nærmest umuligt at lave. Men altså, derfor er det selvfølgelig også, at vi ikke har dem. Man kunne også have sådan nogen. I virkeligheden er det der jo, ja, sådan som jeg tolkede det, hvis det skulle være et ormehul, så skulle det i virkeligheden ikke være tiden, så skulle det være forskellige steder her. Så det, jeg sagde fejl. Hvis det var sådan, at det var tiden, den ene der, så var det måske i virkeligheden hellere et babyunivers. Og det er en anden version af det, som man har. Og der var en stor babyunivers-teori, hvor man kunne forudsige blandt andet løse problemer med, at den kosmologiske konstant er lille, og forklare problemer af den slags. Og ja, nu har vi så. Ja, men det er jo også, det er også rigtigt. Jeg burde stille et spørgsmål nu.
Ja, det tror jeg er en god idé. Nej, om ikke altså, andet du selv, eller jeg altså, til dig. Men det er jo interessant med det der kompleks action. Altså med babyuniverser, havde du ikke selv en tegning for de der baby... Nej, jeg prøvede at bruge din, men... Okay, men babyuniverser, skal man forestille sig, at der er sådan bobler, og der vil være et kapitel i bogen, hvor vanvittigt den lyder, på sådan nogle self-contained universes, babyuniverser. Men i virkeligheden kunne det beskrives som celler. Ja, det minder måske lidt om celler på en anden måde. Men noget af det, der er vigtigt, det er, at der er så frygtelig mange af dem. Og vi ser hovedsageligt effekten ved den måde, de påvirker vores naturkonstanter. Ja, okay. Så det var det, der var. Altså det der med de der kedelige problemer med finstrukturkonstanten eller andre konstanter, f.eks. Higgs... ting, at det er så vanvittigt meget større tal end gravitationskonstanten. Ja. Altså det er så vanvittigt meget mere, så man må næsten forklare den diskrepans, fordi hvorfor gravitationskonstanten? Jamen det er jo hele det der med kappa, eller hvad hedder det, kosmologiske konstant. Den kosmologiske konstant, som laver det der symmetribrud, det er altså fuldstændig overgået af Higgs-massen til størrelsesorden 10 i 100, hvad var det, 10 i 124, sådan noget. Ja, det tror jeg nærmest, hvis du sammenligner Planck energitætheden med den energitæthed, der er i universet. Ja, okay, ja. Men altså, og der skulle jeg så sige, ikke sandt, altså, Planck-energitætheden, det er den energitæthed, man får ved at lave sådan nogle dimensionsargumenter og bruge Newtons gravitationskonstant og Plancks konstant og lyshastigheden som de fundamentale enheder. Så får man en enhed for energitæthed, der er disse 10 i cirka 124 gange større end den energitæthed, universet har i de steder, hvor der er tomt rum. Men det er faktisk af samme størrelsesorden som den energitæthed, der er i hele universet, fordi 3/4 af energitætheden i universet faktisk ligger i de områder, der er nærmest totalt tomme. Der er umådelig meget tomt rum ude i universet, og derfor tæller det forfærdeligt meget, hvis der er en lille bitte energitæthed i det tomme rum. Det er hele det der med void, og jeg vil ikke... Hvad er der sket? Hvad sker der? Bliver vi angrebet med atomkrig? Eller hvad sker der? Jeg havde en vidunderlig billede af, hvordan vi tror, universet ser ud. Og det var min student, Jens Kjeld, der havde... Men det er altså, Holger, det er det der altså kæmpe skala for universet. Ja. Lacadia, eller hvad hedder det? Der er den. Og altså, jeg har den også på. Men altså, det er også en vanvittig idé. At det er simpelthen et finblad af galakseklumper. Og det er klumper af klumper af galakser. Det er superklumper. Så Virgo, den indeholder vores lokale klump. Og den ligger et eller andet sted der, så vidt jeg ved. Så det har man prøvet. Så hvordan kan man se det? Man kan jo ikke køre en raket ud i så langt væk. Nej, det er en tegner, det er en kunstner, der har lavet det. Og han lavet det ud for nogle videnskabelige idéer. Og det er jo let det, der også er ideen med wild dreams. Lad os få en wild dreams om, hvordan det kunne se ud for stor afstand. Og for stor afstand... Der er det sådan nogle femmerhår, men det er fuldstændig vanvittigt. Altså, er I med på, at galakse superklumper ligger sådan, som perler på en snor? Altså, men det er altså vores tro på, at universet er sådan en masse tomt. Altså, og så ligger der det der fine silkehår.
men det var, hvad var, når jeg, vi kom fra det der med, at jeg sagde, at der er de der babyuniverser, og så det skal forklare de der konstanter, så siger og det er lidt som celler på en vis måde, og så siger du, nej, det forklarer andre ting, altså, men der er også mange celler, hvor mange celler er der i kroppen, og hvor mange kroppe er der, ja, det ved vi altså, og hvis vi er alene i universet, hvad mange tror, så i hvert fald i vores mælkevej, så er der altså de der mange milliarder. Er vi 6 milliarder, og der er, hvor mange celler er der i en krop? 100 milliarder. Jo, ved vi jo alle sammen, at det er det, I har svaret på. Det ja. Kender vi jo alle sammen, ja, ja. Har vi forstået. Men der er to spørgsmål, vi er interesseret i. Ja. Et til dig, Henrik, og et til dig, Holger. Oh. Og kommer det til dig, Henrik? Oh. Når du har snakket om fysik, ja. Hvordan kan fysik blive noget, der er så kompleks som liv og som dig? Ja. Jeg tænker på, at Jens Martin Knudsen sagde i sin tid, at hvis man ikke tror, eller hvis man tror på, at tingene som er så enkle, pludselig bliver så meget som det her, altså går imod termodynamikken til anden hovedsætning, så har man et problem. Kan du forklare, hvordan livet er blevet til? Noget, der er så komplekst. Jeg kan aldrig nogensinde gå hjemme fra en opvask, og så når jeg kommer hjem, så er den ordnet. Og du er mere kompleks end altså det hjemme. Det spørgsmål kan du tænke over. To sekunder. Og Holger, dine åndssvage strenge. Det kan godt være, at de er smukke og alt muligt andet. Men de er meget slanke. De er så slanke, så de ikke har en diameter overhovedet. Og så eksisterer de jo strengt taget ikke, hvis det ikke har en diameter. Hvad er det for noget? Forklar, forsvar dine strenge. Du er far til. Men lad ja. Ja. Det skal vi først tage dit spørgsmål. Ja, det tror jeg, vi skal gøre hurtigst. Det er et lettere spørgsmål. Åh, nej, jeg vil ikke. Ja. Ja, altså disse strenge, som virkelig er strenge, de er ideelt tynde, og de skal slet ikke have nogen tykkelse. Denne her streng, som jeg illustrerer med, den har en tykkelse på omkring en centimeter eller sådan noget. Men det er bare illustration. Hvis jeg havde taget den uendelig tynd, så kunne I ikke se den, og så ville den ikke være noget værd pædagogisk, ikke sandt? Så de er uendelig tynde. Og det er måske ikke engang nødvendigvis rigtigt, ville man sige. Det kunne jo være, at de også havde nogen opbygning af noget andet bagefter. Og det er en meget naturlig drøm. Men der er i virkeligheden det argument imod den drøm, at formålet med at tro på strengene, det er faktisk, at de kan lave en teori, der har færre divergenser, der ikke har divergenser, men hvor svarene bliver veldefinerede tal. Og nu kan man sige, det er jo ikke særlig imponerende. Det skulle da gerne enhver teori gøre. Så det lyder ikke særligt. Men så er det, jeg må fortælle, at den teori, som er den helt velfungerende i dag, som hedder standardmodellen, den er af typen af en kvantefeltteori. Og de fleste, eller alle kvantefeltteorierne, de har det så uheldigt, at de i bedste fald er renommerbare. Og det vil sige, at de giver fornuftige resultater, når man stiller spørgsmål om noget, man virkelig kan måle. Og så er det underforstået, hvis man ikke virkelig kan måle det, så får man som regel nonsens svar. Så får man såkaldt divergente svar, det vil sige, at man får nogle formler, der giver divergente spørgsmål, eller divergente tal. Og dem kan man lave mange af, og man kan lave integraler, der er divergente tal. Og jeg kan sagtens skrive et eller andet integral, der er divergent tal. Men det er måske ikke så meget. Jeg kan også lave et divergent tal, som er sådan nogle summer her af alle de hele tal. Og de giver uendeligt. Det er nonsens. Så det, der er sagen, er, at man får, hvis man arbejder naivt, med de sædvanlige kvantefeltteorier, så får man sådan nogle nonsensresultater. Så naiv kvantefeltteori giver uendelighed, ikke? Det er sådan noget uendeligt her, ikke? Og så kan jeg skrive, naiv kvantefeltteori giver uendeligheder. Så det er ikke godt.
Men det giver så, når man regner rigtigt på det, så er det renommerbart, og så giver det gode resultater. Når man spørger om fornuftige ting, så får man gode resultater. Og det er en idé, at der er nogle parametre i, og så bestemmer man dem, og så sætter man dem ind, og de er uendelige. Men det slutresultatet bliver endeligt og fint. Og det er allerede godt. Men tilføjer man tyngdekraften, så går selv den fløjten. Ja, så det du vil sige nu, det er, at den teori, din strengteori, den er endelig. Den er endelig. Ja. Den giver fornuftige resultater. I hvert fald udlader den de typer uendeligheder, som man finder i de andre. Ja. Og så har jeg fået Pia vil have nu her, at jeg svarer på det hurtigt, fordi folk skal have noget kage eller noget, jeg ved ikke hvad. Men man må heller ikke tage folks tid. Men det, jeg vil svare på med tid, det er jo svare på Ben. Det, jeg vil svare på med livet, livskræften eller livsprocesserne, at de koster enormt meget energi, og derfor bruger de, de laver entropi, og derfor er det ikke modstridet med termodynamikken, det er dog en temmelig speciel koge, der tages, og derfor har man det der kvantebiologi, og det er bøger, jeg har diskuteret der med Rikke, altså det kvantebiologi, det er noget, man mener må være for enzymreaktioner, kan foregå, fordi nogle gange vil elektronen gå den ene vej, nogle gange den anden vej, nogle gange den tredje vej, men altså der må have været en kvantemåling, eller der må have været et eller andet, som gør, at livsprocesserne kan dirigere de der elektroner. Men termodynamikken, det kommer man ikke udenom. Og derfor så varmes et glas op, hvis der er celledeling, så vil der være en varme, man kan måle. Tak skal du have.